Philip, hvorfor er du truckspotter? Fordi de er fede, og det kan være en gang, man vil selv være lastbilchauffør. Håndtegnene, det er... Ja, er der håndtegn? Hvad for håndtegn er der? Det her, det er hils. Ja, det hilser man. Og så det her, det er blink lidt med lygter. Ja, Og det her, det er motorblink. og det er rotorbling. Det er dyrt. Okay. Hvor mange lastbiler tror du har filmet og taget billeder af? Og jeg har ikke talt på dem, men jeg har i hvert fald filmet nogle par stykker i hvert fald. Ja. Hvorfor er du herude? Lige her? Det er Randers, det er en kafeteria ved Gud nu. Ja, fordi det er... Jeg står men nogle gange, der plejer jeg at stå inde i broen og filme lidt i gå ind i byen og det. Ja. Det er det eneste, og så tænkte jeg i dag, sammen med dig, Johnny, Ja. så tænkte jeg, at vi kunne gå herud og filme alle lastbilerne, der går på motorvejen. Ja. Nu kommer der ikke lige nogen lastbiler lige nu her, men du er jo altid klar, er du ikke det, på at tage billeder? Det var ja. Skal du have den, eller hvad? Det tænker jeg. Ja. Har du nogle indstillinger, eller hvad? Du kører bare. Ja, det kommer der. Ja, han vil have en kævlig gildes. Nej. Der er sejr! Er det sejr? Nej. Det er Der er sejr! Hvorfor råber du sådan, når sejr det kommer? Fordi det er virkelig godt lastbilfirma. Nu bliver det helt vildt over sådan noget der. Jeg kan ikke, er der andre lastbilfirmaer, mærker? Christian Sørensen. Ja? Jeg ved ikke, om det er Christian Sørensen, eller hvad det er. Jeg Ja. kan ikke huske det. Nej. Hvad med mærker og lastbilmærker? Er der noget der? Scania, det er min favorit. Ja? Så kommer Volvo. Og DAF til allersidst, og alle de andre, ja. Okay, fedt nok. Jamen tak, Philip, fordi du lige søgte til at slå op til 20 her. Det var så lidt. Så bare til en anden gang. Det kan du den tro, den tager jeg lige på hovedet, den der.